Her hvordan jeg lavede min sang Birds, som ligger på Spotify lige nu. Min EP er også på Spotify, vi hører det nu. Vi starter med sample på Splice. Rigtig smukt, rigtig smukt. Hvis jeg føler, at jeg kender sample, er det fordi Easy og Kundu har brugt det samme sample. Min sang blev også taget ned, faktisk, af Universal. Jeg ved ikke, om det er på grund af den sang, som de også har brugt, fordi de har brugt samme sample. Ja, en lille smule i baggrunden. En lille sub-bass. Så vi sætter sammen melodien hurtigt. Så basically bare vokaler skal også på. Og jeg har skrevet sangen i 2024 sammen med en god ven, som også har lagt vers på det. Vi har bare lavet en lille smule ændringer på det. Jeg brugte den her originale recording fra 2024, hvor det er mig, der synger engelsk. We could find each other again. Without you, I'm nobody else. Got no time to fight, now that's ridiculous. Instead, we could fly and listen to the singing. Du kan gerne høre hele sangen. Gå ind og hør den. Færdig på Spotify.